mange boder. Fangstedets beboere har for længst hørt skibet. Når man er vant til total stilhed, røber motordunken sig hurtigt. På det første sted var familien rejseklar. På det andet var man i fuld gang med rejseforberedelserne. Alt nødvendigt bohave samt sælskind, spækposer, børn, hunde, kajakker. Alt skal med. Der udveksles nyheder om fangstresultatet. Fangerne er ret tilfredse. Den voldsomme storm i februar, der ødelagde store dele af østgrønlandske byer, hjalp fangerne. Stormens pres fik storisen til at bryde op, så der kunne sejles og dermed jages. Men at opretholde livet som fanger kræver plads. I de nye planer for en begrænsning af folketallet indgår genbeboelse af i alt 7 fangstpladser i Ammassalik distrikt, der har en udstrækning på 1000 kilometer. Stort flere kan der ikke oprettes uden at Det er den dag i dag hundeslæden, man må ty til, når man vil rejse i Østgrønland om vinteren. I over halvdelen af årets måneder binder isen fjorde og sunde, og i den tid trækker slæderne et tæt net af spor mellem udsteder og bopladser. Det går time efter time støt og roligt gennem det ensomme landskab, hvor fjellene tårner sig op ude i horisonten, og hundenes forpustede stønnen, slædekørernes råb og middernes skuren hen over is og sne er de eneste lyde, som bryder stilheden. Det er en fremmed verden, som åbner sig her. Den sidste rest af det gamle Grønland. Den rivende udvikling, som i løbet af de sidste 10 år har skabt grundlaget for et moderne samfund i Vestgrønland, er knap nok nået herover på den anden side af indlandsisen. Betingelserne langs østkysten er også andre. Naturen her er helt anderledes vild, og barsk og bebyggelsen langt mere sparsom end i Vestgrønland. Bortset fra nogle få ensomme vejrstationer, er der kun 2 beboede områder på den 2400 km lange kyststrækning. I Scoresby Sund længst mod nord lever knap 400 mennesker, og i Ammassalik 650 km længere mod syd har befolkningstallet netop passeret de 2000. Mindre end 2500 mennesker ved en kyst, der strækker sig som fra Skagen godt ned i Nordafrika, det er alt. Den centrale del af Ammassalik-distriktet er nogenlunde på størrelse med Fyn, og det var målet for denne rejse. Udgangspunktet var Kap Dan, hvor der er anlagt en flyveplads i forbindelse med en amerikansk radarstation, og herfra gik slæderejsen nordpå over havisen til udstedet Sermeligar. Videre til Kumiut, der er Østgrønlands første rigtige fiskeplads. Over den lille boplads Qeqertarsuit til byen Ammassalik, det er hovedstaden i distriktet, kan man sige, centrum for handel og administration. Og endelig herfra til Tintikrilak, der er en af de store sælfangstpladser. Med turen tilbage blev det til en slæderejse på næsten 500 kilometer, og den førte os rundt til de fleste af de små bopladser i distriktet og til alle udstederne på nær 2. De første forårsmåneder er den store rejsesæson i Østgrønland. Den lange mørketid er forbi, og vinterstormen er overstået, så nu er den tid kommet, da man tager på besøg hos hinanden. Der er gerne 8, 10 eller 12 hunde foran hver slæde, med basen førerhunden i spidsen. Slæden er et par meter lang, og den er såret sammen med sælskindsener, som bedre end søm og skruer modstår de stød, slæden får undervejs. Behandlingen af hundene kan nu og der forekomme en kende ublid, men man må huske, at grønlænderen har et andet forhold til dyr end vi. Hunden er for ham simpelthen en nødvendighed, selve forudsætningen for at kunne eksistere under de barske livsvilkår polaregnene byder. Uden hunde kan man ikke drive fangst, og uden fangst kan man ikke leve. Så længe turen går over den flade havis, kan man sidde på slæden og fryse. Men hvor sneen bliver for høj, eller hvor ruten går op over land, må man af at skubbe på, og så begynder arbejdet.
Trods al ydre romantik er hundeslæden i det daglige en både langsom og besværlig form for transport. Det kan let tage en hel dag at tilbagelægge en strækning på 100 kilometer, og så længe slædekørerne er undervejs, er de fuldstændig prisgivet vejrets luner. Det kan være strålende fint vejr med tindrende sol, når slæderne kører ud fra bopladsen om morgenen, og på mindre end en time kan vejret slå fuldstændig om. Ammassalik-distriktet er berygtet for den forrygende Pitarak, en næsten orkanagtig storm, som kommer fra indlandsisen og pisker sneen op, så det er svært at se mere end nogle få meter frem. Når man, som her, bliver overrasket af Pitarakken på vej op over et bjergpas, er det svært at få hundene til at holde den rette kurs, og man forstår pludselig lidt af baggrunden for grønlænderens yndlingsudtryk, Imera, måske. Måske kommer vi frem i dag, måske må vi vende om og prøve igen i morgen. Når man i næsten alle dagliglivets forhold er helt afhængig af natur og vejr, udtaler man sig ikke med alt for stor bestemthed, men nøjes hellere med et mere vagt måske. Det østgrønlandske udsted er en fattig og primitiv verden. Her er Sermeligara, længst mod nord i Ammassalik-distriktet, hjemsted for 115 mennesker, som næsten udelukkende lever af sælfangst. Her findes 4 gode og ordentlige huse, som alle bebos af statens repræsentanter. Udstedsbestyreren, som passer butikken, kateketen, som tager sig af skole og kirke, hans hjælpelærer læseren, som deler sin tid mellem fangst og undervisning, og stedets grønlandsk uddannede jordmor, som også må træde til, når der er brug for øjeblikkelig lægehjælp. De øvrige huse er overordentligt ringe. De er flækket sammen af tilfældige materialer, tømmerrester, gamle pakkasser og blikplader, og det hele holdes sammen af sten og græstørv, som samtidig isolerer mod kulden. De fleste af husene er ikke meget større end 4 gange 5 meter, og de skal rumme en hel familie, ofte på 10 medlemmer. Her er et virkelig stort behov for nye og bedre huse, og det ved myndighederne naturligvis godt. Her, som overalt på østkysten, er der planer om nybyggeri, men stedets økonomiske formåen er beskeden. Sælfangsten er hovederhvervet, men fangsten er nedadgående. For 5 år siden blev der skudt over 900 sæler. I fjor var tallet dalet til 700, og der er tilsvarende færre penge blandt fangerne. De kunne tjene adskilligt mere, hvis de i stedet begyndte at fiske, men det er endnu ikke rigtig fint at være fisker, og de kvier sig ved at opgive fangerens selvstændige og frie tilværelse. Bare en ting som drikkevandsforsyningen kan være et problem på udstederne. Her er man da så heldig stillet, at der et par kilometer borte findes en vandsø, som ikke bundfryser om vinteren. Det er besværligt, men dog at foretrække frem for at være henvist til at slæbe et par spande sne ind og tøtte op over komfuret, sådan som man må klare sig mange andre steder. Det er gerne børnenes pligt at sørge for familiens vandforsyning, og der er ingen mangel på arbejdskraft. Der har inden for de sidste 10-15 år været en voldsom befolkningstilvækst i Østgrønland i kraft af stigende fødselstal og faldende spædbørnsdødelighed. Her i Sermeligara er over halvdelen af befolkningen under 14 år,
Og med en børneflok på 7-8 stykker er det ikke mærkeligt, at familierne ofte har svært ved at få plads i de små hytter. Det er kun de færreste grønlænderhuse, som er møbleret i gængs forstand. De fleste steder er det eneste inventar den store sovebriks langs den ene væg, og den fungerer som bænk og spiseplads om dagen. Kvinden her har mistet sin mand, og hun supplerer nu sin beskedne understøttelse ved at sy og reparere kamikker for stedets fangere. Udsmykningen i huset er karakteristisk. Julestasen hænger fremme hele året, og væggene er pyntet med avissider, gamle guldnede billeder og udklip fra illustrerede blade. Og her rundt i de små hytter går snakken om aftenen. Grønlænderne er store fortællere, og fortiden ligger ikke længere tilbage, end at beretningerne endnu går fra mand til mand. Her er det fangeren Wilhelm Kuitse i Kapdan, som fortæller. Ada tesevangamnisao. Tesevangamnisao mani ittiruatinni awani timyammeni attitsimau. Ada anke asetavaappu. Tawtamani attirittam inuyutungursa tawqaputaakkuat sagiringu tikittini usumnangi tan agakki tusaamase usumna. Usumna agakki susaataama tamin agakki uqatsimaammat qattunaartugaingi tasiraartimmugu tikigaiqaat nuliakkaartaariarpaangi kalitsiaana taveriina tiiliilia taukongi nuliakkaartaavaat taungi tanna ageeqqaartaangi itsarti itsavittuarti aatsaattusatsiiwa qattunaavittivugaini nunattinni tikitsoqartimi sunguyuinnuutsi taavinnuuqeeqa qattunaattingi kalaatittungi immiminningi ersiqataattuartiimmala imaangi kaluarpungut qattunaangu toqutsiniarnaasini toqutsali nammiingia kiuttuarsinnaangamik kisiangiu qattunaattingi kalaatittungu tikitsangitsingu tikiqqaangaartilingi kalaattingi nuuttaannermala nappaammi tamannagi taamaattimi qattunaatit immimin tikinsartigi kaimiingilaat nappaammingi nuuttaannermala kalaat taa iivik aliakkalersilersumaarmagit unaqqalaaleqarpa puttatsi nuqaaqqanaaleqarpa qulinginniarnermi ingattaliittoq qulinginniarnermi ingattaliittoq taavinnaguqarpa qulinginniarnermi ingattaliittoq tawagi tamakko nuliakkaangi tawaligu uqaluarpali taamakkuat iqqattaattuqan tiilaangappa tiingaamagi attaattuqan tiilaangappa attaasiarpa tau nuuttutaalu angisertuungu iivinga attantigiittoraangi nuuttarput tawa qattuna tawaammala ersiiwaat aqartuusaliaatiarpangi attaarpangi taawangi iingu toqulitsaanga attakkaa taamaattimingi ersiiwaangi qattunaangi taamaangamma attantiqaapernikayani. Det var i 1884, altså for kun 78 år siden, at daværende kaptajn Gustav Holm nåede frem til Ammassalik-distriktet på en konebådsekspedition op langs Grønlands østkyst. Gustav Holm var den første europæer, som her mødte en lille uddøende eskimo-stamme på i alt 416 mennesker. Det var primitive stenalderfolk, som boede i jordhytter og skintelte, og det viste sig senere, at disse 416 mennesker var den sidste rest af østkystens tidligere store eskimo-befolkning. Deres stammefrænder længere mod nord var bukket under på grund af svigtende fangst, og det huskes endnu, hvordan Ammassalik-eskimoerne også var ved at dø af sult. Kainarnangani uanga inortuigua kainartimi uanga inortuigua taaminni pertangartarmali neqivituttarmali uanga inortorpakka kisia alaatama kaannagaiqimammi taalarpaat ukiittama kaannarsimamma angimisuunga
Nemmere kimmi akiwa uge sama tinggal saani tak tipe cumaran tahu tanya ni nak semua dan ni nak satu semua apa sebab tu tamani kudu sekali kan negara mana kalau tu atas mengira aja kena tu atas ni kan negara ni pigani jadi atas tapi negara tu semua pun tamani kita ni negara tu atas mengira negara tu pinapat ini ni negara tu pun tahu uang kan ni macam semua orang tamani kucing lugu piang itu ni si mau kemimi imi tak kuat curi kita mi kucing uang kucing ada apa kucing ada nak imi ni si mangita tamak kuat nediwan imi ni ngisah nak semua kan nasuak uang itu papu tamani ugi nanti cuma amara pingin sangat tahu kan dari uang kan at semua kan sangat semua. De bedre kår, som Vilhelm Kuitse fortæller om, kom da de danske myndigheder i 1895 besluttede at oprette en koloni i Ammassalik. Det var på høje tid, for i det 10 år, som var forløbet siden Gustav Holms første møde med Ammassalik-eskimoerne, var befolkningen blevet næsten halveret. Disse billeder er fra århundredeskiftet, og allerede på det tidspunkt bærer østgrønlændernes klædedragt præg af påvirkning udefra. Omkring den lille handels- og missionsstation i Ammassalik begyndte et nyt og livskraftigt samfund at vokse op. Ammassalik er siden blevet en stor og moderne by. Befolkningstallet i byen alene overstiger nu 600, og omkring den oprindelige handelsstation og kirke findes nu både sygehus og børnesanatorium, eller vandværk, radiostation, biograf og badeanstalt, og hvad et nutidigt samfundsmaskineri ellers kræver. Der er vokset rækkehuse op midt i den gamle fjeldverden, og børnehavebørnene derude på deres daglige spaceretur er et karakteristisk træk i bybilledet. Hundeslæderne må nu dele pladsen med lastbilerne, og byen har fået en lille samlingsplads nede ved butikken, hvor der sker noget hele dagen. Ammassalik er et eksempel på, hvad der kan nås i løbet af et halvt århundrede. Den giver ikke Vestgrønlands byer noget efter, men til gengæld er der jo noget af spring mellem den sikre og beskyttede tilværelse her og den primitive eksistens på udstederne bare et halvt 100 kilometer herfra. Det bliver den næste opgave i Østgrønland, at gøre kontrasterne mindre grelle og give udstedsfolkene en bedre tilværelse. Og det er den opgave, administrationen i Ammassalik skal til at løse i de kommende år. Inspektør Jørgen Borgersen, man siger måske lidt spøgende blandt danske her, at Østgrønland er Danmarks eget uland, og der er vel et gran af sandhed i det? Ja, det er der for så vidt. Som Østgrønland er jo ikke så økonomisk udviklet som Vestgrønland. Selvfangsten har altid været det vigtigste erhverv på østkysten, og befolkningstallet er steget enormt siden stedet blev grundlagt, fra en 300-400 mennesker til et par tusind nu. Så der er simpelthen ikke sæler nok til alle de mennesker. Men nu har man jo fundet ud af, at der er fisk, og det kan betale sig at fiske dem. Og det hjælper ganske væsentligt. Og det betyder samtidig, at nutiden faktisk er til at begynde også for østkystens vedkommende? Ja, man er indstillet på at investere en hel del penge i erhvervsanlæg. Der er først og fremmest skal der bygges et stort fiskerianlæg ind i Gummiut, hvor det store fiskeri er kommet i gang i 58. Vi har haft et af handels skibe liggende derinde, som har saltet fisk, og det er naturligvis dyrt at have et skib liggende derinde med kaptajn og styrmand og besætning.
Så i stedet for bliver der nu bygget et fiskehus, hvor man kan salte fisken og forbehandle den fisk, der skal tørres. Og samtidig forestår der en politisk administrativ omlægning. Ja, i 1946, 47 var det, fik Østgrønland deres egen råd. Det har de slet ikke haft noget af før. De blev kaldt kolonirådene i dengang, og senere der er de blevet døbt om til distriktsråd, fordi det ikke er nogen koloni mere. Og de råd bestod af et antal valgte medlemmer og nogle få faste medlemmer, nemlig lægen og præsten og skolelederen, jamen så ikke. Og også altså mig. I Scoresby Sund er der lidt færre danske medlemmer, fordi så bliver der for mange i forhold til de valgte. Og den ordning er distriktsrådet nu gået ind for at få afløst af den samme kommunale ordning, eller lokale styre, hvad skal man kalde det, kommunale ordning som på Vestkysten. Hvad kommer det til at betyde rent praktisk? Ja, det kommer først og fremmest til at betyde det, at de faste medlemmer ryger ud af rådet, så at samtlige medlemmer bliver valgt, og så bliver den kaldt en kommunalbestyrelse i stedet for et distriktsråd. Og så vælger hver af distrikterne, at man så ligger Scoresby Sund, et landsrådsmedlem til landsrådet i Godthåb. Og det vil jo så igen sige, at det kompetenceområde, som distriktsrådet har haft, bliver delt mellem kommunalbestyrelsen og landsrådet. Vi har i distriktsrådet har haft sin egen kasse at råde over. Det vil altså sige, at de afgifter, der bliver betalt for cigaretter og spiritus og chokolade og sådan noget, de er gået direkte ind i distriktsrådets kasse. Mens de for Vestkystens vedkommende, der går de alle sammen i landskassen, som landsrådet disponerer over. Og så bevilger landsrådet de budgetter, kommunalbestyrelsen opstiller. Mens vi jo altså har kunnet disponere over, ikke alene over de penge, vi brugte, men også dem, der blev til overs. Hvad kommer det til at betyde for den enkelte grønlænder? Ja, det er lidt svært at svare på. Jeg tror sådan i første omgang, der kommer det egentlig ikke til at betyde så forfærdeligt meget, ud over fornemmelsen af at være med i fællesskab i det grønlandske fællesskab. Og vel også nok sådan en fornemmelse af, at de i højere grad styrer sig selv, end de har gjort før. Hvordan ser østgrønlænderne selv på fremtiden? Ja, det er svært at svare på, men de er jo der indstillet. Det er gennemgående og overordentligt intelligente mennesker. Og de er jo indstillet på at yde deres til, at der skal skaffes bedre, en højere levefod. Og det er naturligvis, at de er interesserede i at få en højere levefod. Og de er meget stærkt interesserede i undervisning. Befolkningen går meget stærkt ind for skole, en udbygning af skolevæsenet. Og et af distriktsrådsmedlemmerne, Jakob Macré, gik så vidt på sidste distriktsrådsmøde, at han gik ind for, at vi helt skulle afskaffe det grønlandske sprog i skolen, så hele undervisningen skulle foregå på dansk. Fordi, som han siger, grønlandsk kan jo ikke sådan i praksis bruges til så forfærdeligt meget. Han er motorpasser, og hvis han får en beskrivelse af sin maskine, så er han ude af stand til at læse den. Der har han ikke noget som helst ud af sit grønlandske, mens han jo ville have haft en helt lidt glæde af at kunne dansk. I udstedet Kumjot bor Ammassalik-distriktets første landsrådsmedlem, overkateket Hendrik Abelsen. Østgrønland blev ligesom Nordgrønland repræsenteret i landsrådet i fjor, og dermed tog man det første skridt hen imod en politisk og administrativ sammensmeltning af de grønlandske landsdele. Overkateket Hendrik Abelsen, de repræsenterer Ammassalik-distriktet i landsrådet, og dermed hovedparten af den østgrønlandske befolkning. Hvad venter man sig af den nye ordning, som nu er undervej for Østkystens vedkommende?
Ja, hvis jeg skal være ærlig, så kan jeg sige, at det aner ikke. Fordi jeg mener, man har ikke ret meget interesse fra København, især til østkysten. I 1961 foråret har mødt distriktsrådet her i Ammassalik. De har ønsket og foreslået, at det skulle indføres en lemmelse østkysten til Vestgrønland så hurtigt som muligt. Og fra det ønske har jeg lavet min forslag i landsrådet. Men på vej til Vestkysten passerer jeg København og samtale med en af kontorchefen i Grønlandsministeriet. Han har foreslået mig, at jeg skulle standse min forslag. Men det vil jeg ikke, siger jeg til manden. Fordi befolkningens ønske må jeg nødt til at fremkomme til landsrådet. Jeg har erfaret den gang, at man vil indføre en ny ordning i Grønland, både i vest og øst, med kommunalbestyrelse. Og den nye ordning gælder også østkysten. Men befolkningen her mener, det tager for lang tid at vente den nye ordning. De vil helst have indlemmelsen til Vestkysten så hurtigt som muligt, uden at vente 1963. De synes altså, at Østgrønland har været glemt? Ja, det tror jeg bestemt. Det har jeg også sagt en gang til Kærbøl, da han var her. Men det tror han ikke. Men jeg må nødt til at forklare ham, at danske politikere har ingen interesse til Østkysten, heller ingen forstand på Østkysten, fordi de har glemt den. Men nu er nyordningen der i hvert fald undervejs. Den er på undervejs. Men altså, vores forslag her fra Østgrønland er sådan, indførelsen skal ske så hurtigt som muligt. Nu i fremtiden, hvad er så det vigtigste? I fremtiden er det vigtigste erhverv, også oplysning. Når jeg tænker på fiskeriet her, den starter allerede for mange år siden. Først med hajfiskeriet, og så senere med torskfiskeriet. Men vi har ingen salthus endnu. Et skib plejer at ankre lige uden for bopladsen, og saltet torsk om sommeren her. Men resten af året sælger man til stokfast fisk, altså til tørring. Men det er en større arbejde for fiskerne. Derfor har jeg også foreslået i landsrådet, at vi har brug for højere lønninger til fiskerne i forhold til Vestkysten. Fordi fiskeriet her i Østkysten, det er meget vanskeligere end i forhold til Vestkysten på grund af storisen om sommeren. Og ny is om vinteren. Det er et stort og besværligt arbejde for fiskerne. Og vi ved, besværligt arbejde, det er altid dyrere i forhold til det mindre besværlige. Men disse kloge hoveder i Gårdrup, handelschefen, han mener, at vi må vente til vi får salthus. Er det sådan, at Østkystens ønsker ikke bliver hørt? Nej,
Det blev ikke hørt. Vi blev overset. Også i København? Det tror jeg bestemt. For eksempel også angående skolevæsenet. Jeg har fortalt i landsrådet, medlemmerne i landsrådet også, skoledirektøren var med. Vi har brug for nye skoler i de forskellige steder, for eksempel i Skjoldungen. Skjoldungen eksisterer som boplads for 20 år, over 20 år. Det har heller ingen skole indtil dags dato. Og når jeg tænker på bopladsen i Sortor, det har kun en mindre jordhyttehus, som blev benyttet som skole. Jeg sagde dengang, det er 4 gange 3 meter og lidt over 1 meter højden. Det er en skole til i Sortor børn. Der er vel i og for sig intet overraskende i, at den nye tid med den dybtgående ændringer af hele livsformen ikke kan nærme sig Østgrønland, uden at der opstår gnidninger mellem danskere og grønlændere. Retfærdigvis må det lige indskydes, at der ikke ligger rester af gammel kolonipolitik gemt bag beslutningen om først at indføre kommunal selvstyre til næste år. Baggrunden er den rent praktiske, at den vestgrønlandske kommunalordning skal ændres i 1963, og i Østgrønland har man derfor valgt at vente frem for at indføre en ordning nu og revidere den om et år. Og er der i øvrigt uenighed om tempoet, så hersker der til gengæld fuld enighed om både mål og midler. Det gælder en ophjælpning af erhvervslivet, og det gælder uddannelse af ungdommen, 2 områder, som de kommende udsendelser vil behandle nærmere. Det gamle fangersamfund vil efterhånden blive afløst af et moderne fiskerisamfund, og det er børnene her, som kommer til at føre den udvikling igennem. Der er lang vej igen, men den nye revolution bliver ikke voldsommere end den østgrønlænderne allerede har gennemlevet. For 75 år siden boede her en uddøende eskimostamme, som endnu ikke havde forladt stenalderfolkets primitive kulturtrin. I dag forbereder deres efterkommere sig på mødet med den moderne verden. Tilværelsen i det lille og primitive østgrønlandske udsted har sin egen helt bestemte rytme. Slædehundene er de første, som byder den nye dag velkommen, og deres langtrukne, gennemtrængende hylden får snart bragt hele udstedet på benene.
Fangerne dukker op uden for husene for at tage bestik af vejret, og ser det lovende ud og taler forholdene i øvrigt for at drage på fangst, var det ikke længe før de første kajakker bliver såret fast på hundeslæderne. Det gamle fangersamfund, som har knyttet hele sin eksistens til sælfangsten, er stadig det mest karakteristiske træk i Østgrønland. Her er for eksempel Tinchikrilak, et udsted i den nordvestlige del af Ammassalik-distriktet. Befolkningen tæller knap 200 mennesker, og de lever næsten udelukkende af fangst. Fiskeriet kom så småt i gang i fjor, men trods gunstige økonomiske resultater vil der gå år endnu, før det rigtig tæller med. Fangeren har kun et skuldertræk til overs for fiskeren. Fiskeri er arbejde for børn og gamle og i øvrigt for folk, som ikke kan mestre et hundespand og en kajak. Denne trofasthed over for en gammel livsform er en del af forklaringen på den fattigdom, som præger Østgrønland. Siden midten af 20'erne har en klimaændring gradvist formindsket bestanden af sæler ved de grønlandske kyster, og den aftagende fangst, i forening med en kolossal befolkningstilvækst, har år for år gjort det vanskeligere for fangerne at eksistere. Der er simpelthen ikke sæler nok længere, men alligevel har fangeren svært ved at opgive kajakken til fordel for motorbåden og det moderne fiskeri. Og derfor former tilværelsen på de små udsteder og bopladser sig nogenlunde, som den har gjort det i hundreder af år. Hver morgen vinteren igennem gør mændene hundeslæderne parat og drager ud på fangst. Efterhånden som sælen bliver mere sjælden, må fangeren længere og længere væk for at gøre sig håb om et rimeligt jagtudbytte. Her i forårsmånederne foregår fangsten navnlig ved iskanten ud mod det åbne hav, og der er ofte både 4 og 5 timers slædekørsel fra udstedet til fangstpladsen. Foruden riflen er fangeren udrustet med en istuk, en lang stok med en jernpik i den ene ende. Den bruges til at måle isens tykkelse, så man i hvert fald har en chance for at undgå de mest usikre steder. Og derefter timer med tålmodig venten. Sælen har i forårsmånederne ord for at være nysgerrig, og den svage støj mod iskanten skal lokke byttet nærmere. Er der først sæl, beror resten på fangerens dygtighed, og det er sjældent, der bliver skudt forbi. Endnu inden det rullende ekko helt har lagt sig, er fangeren på vej ud i sin kajak. Sælen bliver skudt i det øjeblik, den er oppe ved havoverfladen for at ånde, og den har nu så meget luft i lungerne, at den skulle kunne holde sig flydende de første minutter. Østgrønlændernes kajakker er af en anden type end den, der anvendes i Vestgrønland. Fartøjet er godt og vel 5 meter langt, og det er lavere og smallere, så fangeren har svært ved at presse sig ned i sædet. Til gengæld er det ynefulde fartøj usædvanligt sødygtigt, og østgrønlænderne har ord for at være verdens bedste kajakmænd. Det gælder om at være hurtig og få fat i byttet, inden det begynder at synke, eller bliver grebet af havstrømmen og ført ud på åbent vand. Der fanges omkring 7.000 sæler i Ammassalik-distriktet om året, og det er stadig sælfangsten, som beskæftiger hovedparten af den mandlige befolkning. Men økonomisk er fangsten allerede blevet distanceret af fiskeriet. Sælfangsten indbringer godt og vel 200.000 kroner om året, mens fiskeriet nu er nået op i nærheden af de 300.000. Også her gør de aftagende sælforekomster sig gældende. Man ved fra gamle beretninger, at kajakfangerne var i stand til at buksere i hvert fald 5 store sæler efter sig, selv over lange afstande. I dag skal de være tilfredse, blot de får en enkelt sæl. Det er ikke altid fangerne er heldige som her. Ofte må han vende hjem med en tom slæde efter en hel dags forgæves jagt.
Det er derfor altid et festligt øjeblik, når der kommer sæl til udstedet. For gammel tid har sælen givet grønlænderen alt, hvad der var nødvendigt til livets ophold. Føde, træn til lys og varme og skind til beklædning. Og den dag i dag betyder en vellykket fangsttur, rigelig mad til hele familien og penge til de nødvendige indkøb i butikken. Kvindekniven, uluen, bliver væsset, og med et enkelt snit skæres maveskindet op fra hovedet til bagluffer. Selvflinsningen er kvindearbejde, og det foregår midt på stuegulvet med hele familien som interesserede tilskuere. Først bliver skindet med spækket skåret fri, og derefter parteres kroppen. Det sker hurtigt og præcist, og bogstaveligt talt uden at der kommer så meget som en dråbe blod ud på gulvet. Et par timer senere ligger sælkødet i en boblende gryde over komfuret, og hele familien bænkes til et virkelig festmåltid. Kødstumperne dynges op i et fad, og så spiser man, så længe det overhovedet er muligt at proppe en bid ned. Imens går snakken, og den heldige fanger må igen og igen fortælle om alle jagtens detaljer. Der er mad nok til mange dage, og det er kun de driftigste, som vil drømme om at tage på fangst igen, før kødgryderne er ved at være tomme. Det er skindet, der er den mest værdifulde del af sælen, og når det først er vasket og tørret, lægger fangeren vejen om af butikken for at handle. Der råder en ejendommelig blanding af penge og naturalieøkonomi i Østgrønland, og sælskindet er fangerens eneste mulighed for at komme til kontanter og få del i nutidens forbrugsgoder. Udstedsbestyreren og hans assistent vurderer skindens kvalitet, og atmosfæren i butikken bliver meget lidt dyster, hvis skindet ikke som her med det samme accepteres i første klasse. Sælskindspriserne varierer mellem 20 og 39 kroner, afhængig af kvalitet og behandling, så det økonomiske udbytte må siges at være beskeden, navnlig når man tager i betragtning af det grønlandske prisniveau, som nogenlunde svarer til det danske. Mål selv med grønlandske alen er fangeren fattig, og det ydre udtryk for denne fattigdom er det forfald, som præger de fleste af de pladser, der mere eller mindre er afhængige af sælfangsten. Her i Kap Dan har boligforholdene ord for at være de ringeste i hele Østgrønland, og det er svært at finde bare et forsonende moment, og helt umuligt, når et pludseligt kortvarigt tøbrud har smeltet sneen, der ellers dækker de værste skarndynger uden for hytterne.
Kap Dan er hjemsted for knap 300 mennesker, og hver formiddag kan man se udstedets kvinder og børn gå på jagt efter lidt brændsel i de store kulgruber, som ligger uden for butikken. Man køber ind fra dag til dag, der er sjældent penge til års til større indkøb, og brændsel til opvarmning og madlavning må hentes her, mod betaling naturligvis. Der findes ikke andre opbevaringsmuligheder for brændslet end disse åbne gruber, og efterhånden som dyngerne svinder ind og kullene bliver blandet med is og sne, kræver det tid og tålmodighed at pille bare et par kilo sammen. Et halvtag synes at kunne gøre underværker her. I fjor kom fiskeriet i gang, også på denne plads, og der er nu udsigt til, at alle de gamle usående rønner bliver revet ned og erstattet med bedre boliger. Det er et stykke gammel Grønland, der forsvinder på den måde, men man skal være en stor romantiker for at beklage den udvikling. Mange af grønlænderne har gjort, hvad de kan for at pynte lidt op på de triste omgivelser, og enkelte af de mest driftige har selv bygget et nyt hus af affaldsmaterialer fra en nærliggende amerikansk base. Men hovedindtrykket er alligevel trøstesløs fattigdom. Udstedsbestyrer Bent Andersen, boligforholdene her i Kap Dan virker jo chokerende dårlige, for ikke at sige det stærkere. Ja, de er vel nok de dårligste i distriktet her. Men myndighederne har fornuftigvis investeret først og fremmest de steder, hvor man kunne forvente en produktion, og hvor produktionen allerede var. Men i 1965 så skulle der her ligge en ny by på den anden side af øen. Man er allerede begyndt at bygge nye huse her, og i forlængelse af dem kommer den nye by til at ligge. Og det er rigtigt, hvad de siger, at boligforholdene er dårlige. Der er flere steder, hvor der bor måske 12-14 mennesker i et hus, der er 4 gange 5 meter. Men menneskerne heroppe, de er mere tilfredse med tilværelsen end et statslåns prioritetsbestyrer hjemme. Og den nærliggende base her har jo også gjort, at man ikke, eller rettere sagt, at man har ville forholde sig lidt afventende for at se, hvordan udviklingen har sket. Ja, den nærliggende base, har det ødelagt noget her i udstedet, at man har fået en amerikansk radarstation som nabo? Man har jo kunnet hente både fødevarer og byggematerialer og så videre derovre. Det har jo ikke ligefrem virket befordrende på produktionen. Men i sidste år tredoblede vi produktionen fra ca. 76 tons til ca. 230 tons. Og det bevirkede altså, at man synes, nu var der grundlag for at udbygge Kap Dan og sanere den på en gang. Det er altså overgangen fra den gamle fangertilværelse til moderne fiskerisamfund. Ja, det er det. Der er endnu nogle mennesker, der synes, det er nedsættende at være fiskere. Men heldigvis så, de unge mennesker, de viser de rigtige takter og bestiller noget om sommeren. Men fiskesæsonen er kort heroppe, og man skal hænge i den tid, det varer for at tjene nogle penge. Så er de der også. Hvor meget har en fangerfamilie at leve for om måneden? Jeg vil skyde på ca. 600 kroner per måned, fordelt over hele året. Men der er fangere, der indhandler for op til 200 kroner om dagen i fiskesæsonen. Men man har endnu sådan, at hvis man indhandler for eksempel 200 kroner, så holder man et par kraftige fridage, og det er det, man skal væk fra.
Og her er så eksemplet på, hvad fiskeriet kan komme til at betyde for Østgrønland. Udstedet Kuummiut, hvor tørfistertimerne og de talrige større og mindre både fortæller om den nye tid. Nogle få tal vil illustrere den udvikling, der er sket her. I 1956 blev der indhandlet for 39.000 kroner i butikken. Det var hovedsageligt sælskind, og befolkningen måtte dengang karakteriseres som overordentlig fattig. Så kom fiskeriet i gang, og i 1960, altså 4 år senere, var indhandlingen næsten 10-doblet til 314.000 kroner. Torskefiskeriet har i løbet af 4 år gjort Kuummiut til det mest velhavende samfund i Østgrønland, og i takt med den stigende velstand er de gamle tørvehytter forsvundet, og nye kvarterer med moderne boligstøttehuse er vokset frem. Og så den nye tid endda først lige begyndt. Fra sæson til sæson vokser antallet af både, som man nu råder over 80 fartøjer, og i sommer begynder man at bygge Østkystens første fiskerianlæg, som vil gøre det muligt at give fisken en mere rationel behandling. Karakteristisk nok er det et af Ammassalik-distriktets yngste samfund, som danner rammen om denne rivende udvikling. Kuummiut blev grundlagt omkring 1920 af den fremsynede skolemand og kateket Karale Andreasen, som indså, at det gjaldt om at flytte ud til de bedste fangstpladser, og dengang var der sæler nok ved Kuummiut. Karale Andreasens enke, Johanne, betragtes stadig som udstedets første dame, og hun fortæller her, hvordan de dengang drog ud fra Ammassalik i 3 konebåde for at opbygge et nyt lille samfund. Tanan nuna tamaaqaqqivippu tamaaqitsa taanannarsa tamaaqorso qaqiyaatan nakkorneranik tamaa itteqarngivitta ittigumarti quteqilingi ittiguuppu taakkua tamaa tamanna eqqaan nakkorneranik kuu peqqinnerani attinarnerani tamaaqarsortuarsimali ipeqangimeqqitsarta taaqaqiyaata qatsingaalangaangiyaata uwa ayaatuku uangituittinni tupinnapparpo palisaqarpiittupia angikkatta nappayaata tattua tamaaseqqittartaraangiyaatti taa unnunnerani eqqimaqqitinnaanginnatta ilangaalerpu arpinungortuulu taa arpinungortuariarmat uttaakki ililerpuu oqaluarpaliittu nipilisaarnali oqaluarpaliittu tupi ammalaartogu ujakkarpua uanitsaatinni iivittigeqqalangaartimali tunaappaagua umiakkinnaalangiaartu tigitsimali taatattani quiittunuani quippaqangimmat taanna soongunami tamaa itteqarngimmat tamanna tamaa attinarnerani tattani naalangiarpu soongunami silami alianaannerani silanginnerani naalangiaa taariaata taava ernertugu alaasangormat pinerpo ittisarpu taanna taava aaqqitsiinniarsaalerpaa tungavilerniarsaalerpaa soongunami ittuni qammaqarpu ittuni qammaayaamikki qammarnera iniiarmatti taanna ittilatsaa nappaayaarmatti aaqqitsittugu qalia iniiarmat qaliani tappuannuuppuut silaqqiyanartilaqarnerani akkustusimi taa uki eertaneranni tattua nunasittattaalerpu piganikangittinni ileqqini auquliakki nunaqangaluarpu taa aama tattua peqqippu taakkuatsimi tami nunaqartiingaluit aappaanguani aama tattua nunaseqqippu aama akittinni nunaqartiingaluit qinnaayinni tattua nunaseqqippu aama kilittinni noongaimmi nunaqartiingaluit aama tattua nunaseqqippu taa ittuinnarmi tamarmi itteqaapput
taaminna qiluatsiaini pisitattaartili taamani puiliqarnattivakayani taa piniarti pilaqamalarneranni puiliqarnerani iluanaariaraangami tassiilamut akeqartartili tattilingami ataani pisilaartartili ilaannalilaartalarput soornami taaman tattaneeqqaalerami nunakkaataani naleqarput taamaattili tattuunnunasiartuartili tikittartili nunasilartili taannali ittinga uima nammiitsanaangaattugu eqqitsinartimi iingivanga ittilaangitsangattigi iminnoqarpu inuuni nalinarte ilitsi iliisali isimannangitsimi ittitsatsinni sanalaraarima aingitsiu sunaapamiina ukiarpattuagaingitsi uki martit qaangiimmala aammaqqimappaaligittaawa toqukkut qimakkamiti taawa tamattattattuakkittippara. Carale Andreasen døde i 1934, mens han var i Danmark for at hjælpe Knud Rasmussen med filmen om Palos brudefærd. Og det samfund, han havde grundlagt, led efterhånden samme skæbne som de øvrige østgrønlandske udsteder. Der blev færre og færre sæler, og fattigdommen blev mere og mere udpræget. Først med torskefiskeriets start i slutningen af 50'erne vendte udviklingen, og den oprindelige fangerbefolkning har tilsyneladende uden væsentlige vanskeligheder indstillet sig på en helt ny livsform. Selv om vinteren foretrækker de at tage på fiskeri, frem for at drive sælfangst. Vinterfiskeriet foregår på isen et par kilometer ude på fjorden, og der hersker nogenlunde den samme stemning om morgenen, når fiskerne drager ud, som i det gamle fangersamfund. Bortset lige fra, at geværet og kajakken nu er blevet erstattet af den karakteristiske snelle med fangstlinerne. Det hed i gamle dage, at en fanger uden hundeslæde kun var en halv fanger, men det gælder ikke i det moderne kumjut. Hundeslæden er ikke længere det uundværlige fangstredskab, men blot et transportmiddel til og fra arbejdspladsen, så man kan godt slå sig sammen og køre flere på samme slæde. Der skal arbejdes hårdt, hvis fiskerne vil holde en ordentlig dagløn i vintersæsonen, så der er gerne folk på fangstpladsen endnu inden dagslyset bryder frem. Selve fiskeriet kræver ingen større forberedelser. Med istukken hugges der et lille hul i isen, og så sættes snøren ud. Der anvendes udelukkende nylonliner, som er forsynet med en snes kroge. Og snellen, som nu sidder fastspændt på hundeslæden, er den samme som om sommeren er monteret på bådens regling. Udbyttet ved vinterfiskeriet er naturligvis beskedent. Om sommeren i højsæsonen er der eksempler på, at en fisker har tjent 14.000 kroner i løbet af 2,5 måned, selvom hele familien så også har været i sving døgnet rundt. Fangsten overstiger ofte 500 kilo om dagen, men om vinteren skal fiskeren være både flittig og heldig for at hale 100 kilo torsdag på isen i løbet af en dag.
Sidst på eftermiddagen vender fiskerne hjem, og indhandlingen begynder under tørrestativerne, der er rejst på en lille ø lige i nærheden af udstedet. Torsken betales med 37 øre kiloet, og med et gennemsnitligt udbytte på 25-30 kilo om dagen, kommer daglønnen om vinteren sjældent op på mere end godt og vel en halv sneskroner. Men inden sommeren kommer, og farvandene igen bliver sejlbare, hænger fisken alligevel tæt på alle stativerne, og eksporten til Afrika og til Sydeuropas katolske lande kan begynde. Det hele ser måske ikke ud af så forfærdelig meget endnu. Men det er dog baggrunden for den velstand, udstedets 400 beboere har nyt godt af i de sidste år. Det er også årsagen til, at man i sommer begynder at bygge et fiskerianlæg til 1,5 million kroner i Kumiut. Og endelig, og det er det vigtigste, det er det første bevis på, at det selv i det barske og fattige Østgrønland er muligt for grønlænderne at skabe sig en fremtid.